Velkommen til To Fingre i Kussen, så kører bussen, den lokale brevkasse. I dag har vi simpelthen fået besøg af Flemming Jensen, som har et meget, meget groft problem. Han tror simpelthen, at han er Johannes Døberen. Ja, ham, Johannes Døberen. Så vi gider at her. Så sætter vi det her og så. Og hvad kalder man egentlig den sygdom, du har? Altså, det er jo ikke en sygdom overhovedet. Du skal lige lade mig ramme i røv, ikke? Ja. Altså, taget den menneskelige krop i betragtning, så er det vel ikke en sygdom. Så er det vel mere en form for en antibiose, som jeg forestiller mig i mit hoved. Hvor lang tid har det her stået på, for du har været så sindssygt som du er nu? Ja, det startede en lørdag aften, grillaften. Hvor hvor lang tid siden kan du sige cirka, om det er det er år siden, eller? 3 år siden. Okay, ja. 3 år siden, så meget drengene, vi sidder her og griller. Ja, lige præcis, hvor vi sidder her nu. Ja, med de samme ting. Så du er faktisk vildt tilbage. Nej, nu har jeg jo ikke rigtig været væk herfra. Ja. Du har faktisk siddet her den tid. Nej, så venter jeg på, at der kommer små videoer fra. Fordi så siger jeg, skal Johannes ud og døbe jer? Og så siger de med hvad, ikke? Og så siger jeg kan da godt skovle selv i jeres ansigt. Min store fede pæt. Altså i det brev, som du skriver til os, hvor du spørger, når vi fik lov til interview, og så skriver du så, at Johannes Døberen elsker at få døbe søgebørn. Ja. Hvad mener du helt præcis med det? Ja, altså hvis jeg ser en lille våd glat pigefise herude på stranden, så er der ikke bleg for at skove min store Johannes op i ham. Hende. Hende. Du tager faktisk begge køn, så du siger her. Det er jo meget alvorligt sag. Ej, jeg ved ikke om det er. Du har aldrig blevet taget for det, har jeg hørt. Nej, men altså man kom et par gutter, ikke? Jeg tror de hed Lars eller Thomas eller sådan noget. Okay. Og så prøver kan du se den pæl derovre? Så prøver de at gå hos Vesper, fordi de prøver at få det her taget fra deres dumme søn. Så. Hvordan kan det være, at drenge, små siger drenge, Voldtager ikke gå til deres forældre og fortæller, hvad du har gjort. Hvad du gør? Ja, jeg siger, at jeg kender Jesus. Og hvis de siger det, så siger jeg til Jesus, at jeg skal sige til julemanden, at de ikke kan have nogen gaver. Og så kommer altså, så bliver de rigtig sure, og så siger de, kære Johannes, hvad forlanger du? lige prøve at kigge op her. I think I should know how to make love to something innocent without leaving my fingerprints out. Now, and I'll be just another